Vi gennemgår verbernes bøjning, og det er de regelmæssige verber, både AR, ER og IR. Vi starter med hablar, som jo er et AR-verbum. Vi fjerner AR for at have stammen appel tilbage. Så sætter vi de regelmæssige endelser for AR-verber på. I første person er det O. Hablo, jeg taler. Anden person, as, hablas, du taler. Og i tredje person er det A, habla, han, hun, den, det taler. Første person flertal, hablamos, der sætter vi amos på. Og i anden person flertal, der hedder den ais, altså hablais, I taler. Og tredje person flertal, den hedder hablan, de taler. Så går vi over til et ER-verbum, comer. Vi fjerner ER og har stammen kom tilbage. Der sætter vi de regelmæssige endelser på for ER-verber, som i første person også er O. Como, jeg spiser. Og i anden person, comes, du spiser. I tredje person hedder den come, altså det er E, vi sætter på. Han, hun, den eller det spiser. Vi sætter emos på, så den kommer til at hedde comemos i første person flertal. I anden person flertal hedder den comeis, I spiser. Og i tredje person flertal hedder den comen, de spiser. Og vi går over til IR-verber. I første person hedder den vivo, altså igen en O-endelse i første person, det vil sige alle tre bøjningsformer, AR, ER, IR, de ender alle sammen på O i første person, vivo, jeg bor eller jeg lever. I anden person hedder den vives, du bor. I tredje person vive, han eller hun bor. Og i første person flertal hedder den vivimos. Det vil altså sige, at man kan se her, at det er et IR-verbum. Den skiller sig fra ER-verbet i første person flertal. Og det samme nede i anden person flertal. Vivis, I lever eller I bor. Og så nede i tredje person flertal, der hedder den vi ven, altså med en en endelse på.